Nej, vi havde jo en lille fræk oplevelse i går aftes, hvor vi har Stig Rossen på besøg. Allerede der er det frækt. Ja, han har fået en ny kæreste. Okay, er hun lækker? Ja, hun er rigtig, rigtig lækker. Lækker? Så sidder vi og spiller triv. Hva? Så lige pludselig lægger hun hånden op på låret af mig. Så går jeg på toilettet. Kommer ud fra toilettet. Så står hun der. Og inden jeg overhovedet når at reagere, så tager hun mig op tidsmanden. Wow. Og siger, at hvis jeg har lyst til at være sammen med hende, så kan jeg bare gå i gang. Hvad fanden venter du på? Jamen, Mia var lige nedenunder, jo. Nå ja. Åh, kæft, mand. Åh, kæft, hvor er det fedt, mand. Ja. Det gode ved det er, lige i sådan en situation, ikke også? Du er faktisk uskyldig. Der er nogen, der rører din pik, samtidig med, at du er uskyldig. Hvor tit sker det? Det er som at vinde i lotto. Måske jeg skulle sige til Mia, ikke? For det... Nej. Hvem tænker du på? Jamen, det gør jeg da heller ikke. Det er dumt. Du skal ikke sige til nogen. Så begynder det. Du ved, så skal Stig involvere, så skal hun, så skal der snakkes, du kender alt det der. Lad det ligge. Behold den selv. Nej, det er en løbserede, du har.